korte sketches. Ja, sådan bliver du ikke skuespiller. Fuck. Er du fucking klar til at gå og vide, eller hvad? Man kan jo ikke lave en film, uden man ikke kan se noget. Okay, det er hammer vigtigt, ikke? At du kommer fra A til B så hurtigt som muligt. Vi har jo den her plan, og det er det sidste skud, vi har. Er du med på det? Hvad? I'm dying. Help me. Nej! Jeg vidste, at du ikke skulle spise mexicansk mad. Ja, Frans. Jeg kan desværre meddele dig, at efter de sekvenser, vi har lavet, så bliver du desværre ikke skuespiller her på vores linje. Det skyldes blandt andet mangel på seriøsitet, og jeg vil godt høre, hvad du har at sige omkring det. Vent, så det her, det var ikke optagelsesprøven til Hogwarts? Slut. Lol.